Vejle Fjernvarme, din lokale grønne varmeleverandør. Vejle Fjernvarme er en lokal andelsejet virksomhed, der leverer grøn fjernvarme. Vi har leveret varme siden 1965 og fejrer i år vores 60-års jubilæum. Vores mål er at sikre, at alle i Vejle Fjernvarmes forsyningsområde har adgang til grøn, stabil og billig varme. Fjernvarmen i Vejle er grøn. Varmen leveres af Tvis, som i 2024 leverede 97,7% fossilfri varme. Derudover arbejder vi aktivt på at udbrede den grønne fjernvarme til endnu flere borgere i Vejle og omegn. Vi takker vores samarbejdspartnere. Vil du vide mere? Besøg vejlefjernvarme.dk.